Ja, elevatoren åben. Ja. Ja. Så. Ja. Så tager vi en tur med elevatoren. Alle dine børn. Men der sker ikke noget. Det er selvfølgelig svært at sige til. Jeg har set, der er rigtig mange, der er også nogen derinde. Ja, det er svært at forstå. Hvorfor skal du her over midten på hovedet? Du må gerne komme og hjælpe. Vi skal ud. Vi skal ud. Og sidste år der smed vi den ud deroppe fra. Det her det er meget bedre. Altså hun er selvfølgelig skide bange og alt muligt, men... Kom. Prøv lige at hente Lars ind i det hvide. Lars og jeg ind i det hvide. Ja, det er lidt usædvanligt. Det ordner vi så over på skolen. Vi tager os op derinde. Jeg siger, de snop. De siger... Morgen sagde du skal skyde det. Ja. De ryger lige ud. Nej, fedt, hvad fanden har du nu gjort? Det er jo ligesom Det var lige lidt svært der.